Lad os se her. Har vi nogen... Så har jeg næsten ikke engang set mange af de klips her, mand. Det er så pinligt. Der er bare været over i USA, det er helt smadret. Det er fordi, der er så meget vand rundt om, sjovt nok, men det er fordi, de har sådan noget... de har sådan noget tropisk klima. Så den en, på det ene tidspunkt kan det bare pisse ned, og på det andet tidspunkt kan det være... Fuck. Jackson svarer til LDK. Har I beef? Snakken går endnu selv, at du spiller Minecraft. Det er nok nævnt 30 gange. Derfor kommer folk ind og siger, at han spiller FM 30. Nå. Jamen altså, jeg vil sige, at fodbold, det er jo ikke et særligt kristent spil. Det er jo sandt. Af den grund, at folk, de ligesom... ligesom godt kan finde på at bande lidt, når det er, de falder sig ned på banen. Og råber af for... I mean... I know Ronaldo is an adult and, you know... But he can't say the F word just like that. He just can't. Do you feel me? For hurtig kombination, og troede, jeg ville klappe ham ned, fordi... Nå, men altså, det var bare sådan, sådan det lød på det, fordi... Hold kæft, man. Det var sjovt dengang. Han går for et sekund. Det er Sky. Så må man lige skænke en gang. Ham? Nice. Hvorfor skriger den? Hvorfor skriger den? Åh, kæft, man. Jeg var toxic, hva'? Det er sådan... Hvad? Hvad? Ej, du er så nederen. Hvad laver du? Du er så nederen. Hvad laver du? Ej, du er så nederen. Hvad laver du? Åh, kæft, man. Jeg var også sjov sidste år, man. Fuck. Det var fedt at sådan se tilbage på og bare sådan tænke, fuck, hvor er jeg bare sådan, altså sådan vedvarende sjov. Det er jo film i skoleskydningen. Hvad så, Jacob? Du er klar til at skyde hovedet i morgen? Skal vi skyde hovedet i morgen? Ja. Ja. Nå. Jamen, det kunne vi godt lige have sagt. Eller, det sagde jeg så for. Nå, klip, hvad jeg sagde. Hvem skal vi skyde? Skal på skolen? Det er rigtigt. Er det ikke engang løgn? Er det ikke engang rigtigt? Er det ikke engang rigtigt? Er det ikke engang rigtigt? Hvor kæft. Skal vi skyde dem på skolen? Jamen det var skoleskydning, vi skulle lave. Og det skal vi bare. Ja, det skal vi bare. Men det er fordi vi også, der er turnering på skolen i skoleskydning. Ja. Nå, okay. Puha. Det er fordi, vi skulle spille seriesturnering. Stream er smadret. Jeg tror, der er nogen, der... det er lang tid siden der, mand! 4 år siden! Som er bare rigtig summit cam, hva'? Gas is spreading. Kommer den anden mod mig? Det er ikke sådan ud. Nej, det gør den. Rip. Hvad? Hvad? Jeg kan... Kæft. Er du så færdig, mand? Det var så fucking toxic, det der, mand. Det var disconnected. Traktor-teknik. Eller den der, eller? Damn right. Nu virker den der, kan man sige. Så det. Så det er sådan. Så det. Nice. Jeg kan bare huske, det var legit nok. Jeg fik lige sådan, jeg fik lige sådan en stroke op igennem ballen. Har min nums. Aha, ja, det killer. Hva? Kan I se nogen, der spurgte, hvor god... Nej, jeg kan ikke se ham. Kæft, mand. Der må jeg godt nok sige spurgt. Der må jeg godt nok sige spurgt. Hold kæft, jeg kan ikke se nogen, der... Der er ikke nogen, der spurgte. Jeg kan ikke se det. Huast!
Klør pikken. Åh, ja, det kilder. Skal du også spille noget LOL? Så går vi fra stream. Så går vi fra. Men du skal lige godkende ham det der, send det der til dig, så du kan lave det der. Det der mum. Altså, jeg skal sidde og spise snoller og fikse det der, det kan jeg mærke. Han der hjælper Jack smart, han skal. Nice. Yahoo. Hallo. Men det er rimelig fucking lamt, og det er det er rimelig fucking lamt. Det er rimelig fucking lamt, og det er Okay, jeg tror, det var afslutningen for i dag. Det nice. Det var lige ved at blive for vildt der. Fuck man! Literally 100% the hit rate. Let's go. Fortnite Pugs. How is it going, guys? My name is Alamalaya from Sweden. Yes. That's what good pussy sounds like. Don't call me a... I was about to say the N-word. Who cutted it? Who cut it? Det ligner altså bare en, der skulle til at slå nogen ned dengang. Tore D. Madsen Gaming. Lasse Vestergaard. Okay, Aarhus Rising Star. Kom nu. Emilie Bryding. Tak! Woo! Let's go, guys! Kæft. Guldtuben. Imagine. Det får vi aldrig igen, hva'? Imagine coming second place. TWICE! TWICE, boys, man! Jeg blev fucking anden pladsen, både Ryzen Star og Aarhus Gamer, man. Du er lige fugt i den her. 2x times second place. Nice. He's behind you! He's right there! Get him, boy! No! Oh, no! Wienerbrød! Sådan en svensker, man. Wienerbrød. Hvad fuck er det for klip, det her? Nej, det er... Person, der hedder... Jeg... Ja. Tak for det sobbe. I kan se sobbe heroppe, eller I kan se... Det var en, der sobbede jo. Hvad han hedder heroppe? Jeg kan lige sætte min hånd foran, så kan man se det. Kan I se, hvad han hedder? Jeg... Hvor... S'er... Mindeskærer... Og så oppe. Tak for det prime sub, bro. Oh. Literally dodging the cancel. Nice. Oh my god. Kæft, man. Fuck, min win rate er ringe, man. Så bare og spiller æble. Spiser æble, og så står der bare, haha, uns. Yo, dude. That was a frag grenade, bro. Fuck, man, det der. Det var når hun kommer ud med en fuck. når man kommer ud med. Oops. Jeg skal ikke så mange ting til at være på mit bord. Ja, det var det. Kæft, man. Åh, ja. Nu får du chancen for at smække ned og tale, hvad du kan, og så løbe. Kæft, man, hvor er I dumme. Mellem Tino-armbånd, I like it. Jeg aner ikke, hvad alt det. Prøv lige at overveje. Der er noget, der er helt galt her. Jeg sidder jo uden min telefon, og hun sidder med sin telefon. Og hun sidder og smiler. Det kan ikke passe, hun sidder og smiler, uden det er mig, der sender memes. Man, I don't believe it. Kæft, man. I have been unfaithful. Next day, bankrupt. Dank meme is a girl's Twitter stream. Oh, man. Guys. Poetry. I have a little of an announcement. Når man boller. Og så når dealeren er derinde, så når man, jeg ved ikke om når man trækker den ud eller ind, men så fordi der er sådan noget luft. Der er mere luft derinde. Men så fordi du ligesom lukker vejen, hvor luften kan komme ud. Så kommer der sådan en lille bitte lufthul imellem, og så siver det ud, og så ser det sådan en sjov lyd. En fisebord. Okay, Ew.
Stinky. Fuck, man.